Efter jeg åbnede en masse af de her Premier League Panini-kort, så ja, siden da, der har jeg set rigtig meget frem til den her video, hvor vi i dag stepper den, jeg vil nærmest sige, vi stepper den et game op, for i dag, der skal vi åbne VM Panini-kort. Og ligesom sidst, der er kortene altså tilsendt af spilforsyning.dk, så big up til dem, der er link til det, deres side i beskrivelsen, hvis I vil have nogle Premier League-kort eller VM-kort, for det er jo trods alt VM-sæson. Det er VM-uge. Okay, jeg vil være hype. Jeg har glædet mig rigtig, rigtig meget til at skal få lavet den her video, så lad os ikke spille tiden. Lad os bare komme i gang. Og vi har selvfølgelig det helt store hæfte, hvor alle kortene skal ind i. Og jeg kan mærke, der ligger altså kort hernede igen. Sidste gang der lå en limited edition trend. Så hvis det er bare sådan en ting, at det gør det, så glæder jeg mig til at se, hvad det bliver til. Så lad os åbne den. Og jeg tænker nok, at jeg er mærkelig, fordi at jeg åbner på den måde. Men det er fordi, jeg skal gemme den her del. Det er nemlig til thumbnailen. Så her har vi... Vi har allerede... Yes. Det får jeg se lige lidt. Vi har det her her. Hvorfor har vi så mange ting? Lad os lige få tømt den her egentlig til at starte med. Sådan. Ud med jer. Godt. Jeg håber, vinklen er bedre den her gang med det her kamera, og man trods alt kan se well, tæt på det hele. Det her, der står bare Nordic Edition, og... ligesom så får man det her. Ja. Jeg aner ikke, hvad det skal forestille. Det er også lige meget. Nå, vi får et hæfte, hvor man kan læse om det, og så får vi den store mappe, hvor kortene skal ind i. Men det er ikke den spændende del. Hallo? Der ligger bare casually 3 limited edition kort i. Og, altså, hallo. Lionel Messi er her allerede. Paul Pogba limited edition. Og en dansker. Andreas AC, og de skal selvfølgelig alle sammen i de her lommer. Jeg har faktisk også fået tilsendt sådan nogle, jeg tror det er sådan nogle mere tryhard lommer. Jeg går ud fra, at de er tykkere, så du slet ikke kan bøje kortene. Nu skal vi lige se, hvad standarden er. Vi startede godt ud. Vi har allerede fået Messi. Altså, limited edition. Det er jo en fin start. Men ja, nogle af de her golden ballers, det må umiddelbart være målet. Se om vi kan være så heldige at hive nogle af dem. Og så selvfølgelig nogle danskere. Nå, første pakke. Vi får noget jeg tror, man fik for landet og kvalet. Ukraine, Araujo, Jordan Pickford, Skotland tror heller ikke, de er kvalet. En lille Robo. Og så får vi lige 3 kort her, der er bare 4 kort, som vi lige får vendt om. Og der får vi en topkeeper! Kasper Schmeichel allerede første. Og det er fedt. Den er guld, og den skal seales. Det behøver vi ikke rigtig gøre med Palinjam eller Ecuador. Og så får vi sørme også lige endnu en Andreas Christensen. Så vi gemmer selvfølgelig Kasper. Vi lægger ham til siden, og så kan resten ryge i en bunke, for nu kan vi også lige forsigtigt ligge Messi og AC og så videre herovre. God start. Pakke nummer 2, der får vi... Skal vi se, er der nogle danskere? Okay, så hvad? Så der vender 4 kort den her vej. Og så vender man den om, og så er der 4 kort den her vej. Makes sense. Vi har Alfonso, så har vi noget Game Changer. Haha, det er mig. Nej, okay. Fra Iran. Og så har vi Fan Favorite. Baba, uden at vide, om det er. Og så har vi en Bernardo Silva, okay. Jeg kommer til at separere, eller hvad kalder man det? Altså alle special kort og sådan noget, når de skal i mapper. Det gider jeg ikke gøre lige nu. Så først 4 kort, og så vender vi om. Kan det passe? Ja, det ved jeg ikke. Hvor vi får en hero, ligesom FIFA det her. Vi skal have nogle danskere. Sydkorea, Serbien. Hvem er det her? Det er Gosens fra Tyskland. Ja, okay. Og så har vi lige en til, og så vender vi den rundt, eller hvad? Og så får vi... Granit Xhaka! Okay, så vi er bare heldige lige nu. Vi får dem, jeg gerne vil have. Det er Arsenal-spiller, og det er Danmark-spiller. Og Granit skal selvfølgelig også i en lomme. Det skal Mexico ikke, selvom det er ret pænt. Det er godt nok et fedt logo, de har fået sig. Og så en goal-machine, Raul Jiménez, ironisk. Jeg tror ikke, han har scoret i sådan 2 år. Og ja, de klassiske kort, der bare skal væk. Nu er det tid til, at vi åbner den her store bad boy. Og så kommer vi ellers bare i gang og får åbnet en masse pakker. Og forhåbentlig pakket, vi har Messi, skal vi have Ronaldo? Skal vi have flere danskere? Special Code, Limited Edition, Golden Ballers, you name it, vi skal have det hele. Og vi skal bare i gang, let's go. Så er der stadig lidt til senere. Jeg ved ikke, hvad det vil sige, at det er Nordic Edition i forhold til, altså får man så flere fra Norden. Så nu får vi, jeg tror faktisk, det var en svensker. Det er det ikke. Det er en Arsenal-spiller, Sinchenko, men ikke Special Code, desværre. Ellers så har vi noget Danilo, noget Daniel James. Væk med den, og så får vi endnu en Game Changer for Iran. Det skal bare lige passe til den samme. Jeg kigger ikke engang, hvem det var før. Ja, det er rigtigt. Det der, hvor du kan få flere spillere på ét kort. Det ved jeg ikke, om man kan i Premier League. Det tror jeg ikke. Men det kunne man nemlig også sidste VM, og der fik jeg nemlig nogle ret fede af dem. Så lige sådan et par danskere. Det kunne da være lunt. Der er i hvert fald noget guld, der skinner her i. Så lad os se vores første 4. Jeg kan se en Timo Werner. Og så er han efterfulgt af noget Sule. Ikke det helt store ellers. Og så har vi noget guld. Nej. Så dukker Kasper Sørve op igen. På en måde så er det fint nok at have dem en gang, for så kan du proppe det ene ind i hæftet, og det andet i en lomme. Så det er selvfølgelig en måde at se det på. Ellers så har vi fan favorite Di Maria.
Endnu en fan favorite, og det er Tunation. Og så Goal Machine, Levan Gulski. Det er svært nok at kalde ham det. Men Kasper, du rører så herover for nu. Så måske er det bare noget med Nordic. Nordic Edition, og så får du bare flere fra Norden. Jeg klæder sådan set heller ikke. USA, Kroatien og Harry Kane. I special kort, så jo, normalt kort ikke interesseret. Men den der rundt, og får vi en jewel, altså en juvel, Kevin De Bruyne. Nej, jeg skulle til at sige, vi fortsætter i Belgien, det gør vi ikke. Det er Busquets, og så er det Alderweireld i Titan. Okay, så der kommer lidt gode spillere, men ikke noget. Altså, der er ikke noget, der overgår, hvad vi startede på. Altså, vi har en limited edition, Lionel Messi. Jeg tænker, det er svært at overgå, men samtidig, når man kigger på kortet, det er vel ikke tal, der sådan er umuligt at skulle overgå. By the way, jeg ved godt, det her setup, det er ikke det mest professionelle, okay? Jeg har ikke noget ordentligt stativ, der kan gå op bag og pege direkte ned. Havde jeg det, så havde jeg brugt det i stedet. Så vi må nøjes med det her for nu. Jeg håber, det trods alt går an. Jeg sidder faktisk bare og hygger mig. Vi får en FCK-keeper i form af Matt Ryan. Også lige noget Kyle Walker. Ellers ikke det hele store. Oj, er det en dansker? Det er det! Og det er Danish! Den er fed Danish Dynamite, Kasper Dolberg. Jeg ved ikke, om man kan sådan opfange den på farven, og hvordan den skifter. Det tror jeg godt, man kan. Den er fed. Kasper, du skal herover. Vi fortsætter Danmark, og det er sørme fans favorite, Christian Eriksen. Og så har vi contender team fra United Arab Emirates, det land der. Og så har vi så en Magician Olmo. Spændende, men vi får sørme lige en Christian. Og en Dolberg. Er vi ikke enige om, Dolberg er mere sjældent? Jo, fordi Danish Dynamite er jo specifikt dansk. Der er så nok ikke. Der dukker ikke en Mbappe Giroud op, der hedder Danish Dynamite. Men fans favorite, de dukker op på flere. Jeg har også bare set tallene på Kasper. Er langt bedre end på Christian. Så Dolberg-kortet, det er, jeg vil næsten gå så langt i sit bedste pull. Fordi jeg ved godt, Messi Limited Edition, men altså igen, statsmæssigt, Dolberg, han er derop. Men det kan jeg godt lide, også fordi det er Nordic Edition, men det er danskere, vi får. Og vi ved, var Sverige ikke det? Nej, det var ikke Sverige, det var Ukraine. Men Ukraine er altså ikke kvalet, og det var de der emirater i hvert fald heller ikke. Og alligevel så får vi dem, så hvis man kan få Norge og Sverige, fair nok, vi har bare undgået dem, hvilket jeg faktisk har det fint nok med. Her der får vi endnu en game changer, som er Kroatien. Abubakar, som er stadig. Er stadigvæk en ting. Og Serge Gnabry. Og ja, de andre kort, der er ikke noget prangende. Marco Llorente, som det bedste. Men igen, vi skal samle, og vi skal have så mange som muligt, så vi skal også have de middelmådige kort. Men jeg er mega fan af, jeg skal til at sige pack rating, kan man kalde det, af danskere. Altså, det er så fedt. At de så mange af dem er special kort, det er jo selvfølgelig bare en bonus, men jeg tager også de normale kort. Får vi danskere? Det gør vi ikke til at starte med. Det er noget Ghana, noget Hero, vi har en Paredes. Noget Australien, dem har vi ikke venner med. Tværtimod, vi er gruppe med dem. Så er der en legend, Thomas Müller, der har, altså han har 100 i, jeg ved ikke, hvad det er, angreb eller sådan noget. Hvad er det egentlig? Det ved jeg ikke. Så det er et godt kort, men det er ikke lige så fedt som at få danskere. Er det en dansker? Nej, det er Polak. Det er en Glik, jeg troede lige. Jeg så rød hvid. Og så får vi en Ruben Dias. Og et logo, som vi også skal have, det danske logo. Selvfølgelig skal vi det. Men ja, som I kan se, spilforsyningen, det har selv en masse af de her kort. Og lidt ligesom at Premier League-kortene, altså udover de bare fede at samle på, der er altså muligheder for noget her. Så vi snakker Weekly League-hold, vi snakker draft-hold. Det kan I nok forvente inden for den næste periode på på JK FIFA, hvor altså han kunne godt fortjene et kort under VM. Og det er, hvis jeg kan lave et fuldt Danish Dynamite hold, det er Joachim Mæhle. Ham og dollaren, det er de to. Det er bare basically Danish Dynamite kort. Folk har efterspurgt Danish Dynamite på min kanal. Muligvis fordi det var en serie, jeg lavede sådan 2-3 episoder af tilbage i FIFA 15. Fik ikke rigtig succes, og alligevel så er det efterspurgt den dag i dag. Det er 7 år siden. Kom videre. Men nu får I lidt Danish Dynamite, trods alt. Hvad vil I give jer? Til jer, der så den, det var en banger-serie. Vi mangler faktisk nogle brasilianere, og så får vi tilfældigvis Fred, ikke lige ham jeg håbede på, men noget Jesus, flere Arsenal-spillere, ja, det er jeg søger. Og så får vi Vinicius, han må have nogle vilde special-kort. Vinicius skal jeg godt have. Så vi får ham i normal, og det er jo også noget, men ikke det, vi er her for. Så får vi en top-keeper, Wojciech Szczęsny, ikke Grabada, der ellers er blevet taget siden. Fans favorite Mertens, og Luis Suarez, der vel er udtaget, går ud fra Uruguay. Jeg har ikke helt styr på grupperne, men jeg håber ikke, Uruguay skal møde Ghana. Det vil være akavet. Jeg ved ikke, om vi har fået dem her før. Et rookie-kort. Jeg føler, vi har fået lilla, men jeg synes ikke, der står rookie på. Men en Gravenberg, noget mere game changer, det er sådan et af de federe designs. Det er game changer. Selvfølgelig så er Danish Dynamite fedest. Ej, jeg vil faktisk sige, måden limited edition sådan glimter på,
Det ligner lidt den der diamant med ham Ben Johnson, jeg også fik fra West Ham i min Premier League video. De er ret fede. Men rookie, de er nice, så kan man sådan, altså i forhold til sådan fremtiden. Hvis man så kigger tilbage på, hvilke kort du har, du sorterer kategorier, du kigger din rookie-kategori, du finder gravenværk, du finder, det finder vi forhåbentlig ud af, andre kort. Og sådan, hvordan klarede de det om, lad os sige, 10 år? Hvis gravenværk er vundet Ballon d'Or, det er kort, det er i hvert fald 20 kroner. Oj, så er der Danish Dynamite tid, og vi har ikke fået dublet endnu. Vi har derimod fået Pierre Emil Højbjerg. Okay, så har alle danskere et Danish Dynamite kort, fordi så er jeg mega fan. Vi har i hvert fald fået endnu en, som vi skal passe godt på. Lægger ham herover, og så får vi et par logoer og en magiker. Det er selvfølgelig Høving Lozano fra Portugal. Nej, fra Mexico. Han er fra Portugal. Nej, han er ikke. Han er fra Marokko. Har jeg nu fra Portugal, så det ligner Joao Felix. Se, han er fra Portugal. Åh, det går godt. Men det virker lidt til, at når du... Altså, okay, det er mest fordi det er sådan. Du åbner pakken, så har du lige fire med kort, som ikke rigtig sådan er worth at vise jer. Du kan se, her der går man altså ikke glip af det helt store. Så lægger man dem væk, så vender du bunken rundt, så har du sådan en Nordic Edition kort, du heller ikke kan bruge. Og bang, så kommer de sjove kort. Heung-min Son, topkeeper Allison, fans favorite, hvem er det? Lee, ja, fra Sydkorea selvfølgelig. Og Goal Machine Neymar. Så det er lidt den, vi kører i fremtiden. De første fire kort, De sidste fire, muah. Jeg skal følge nok sige til, hvis der er noget godt i dem her, men det er der ikke. Så væk med dem, vend rundt, Nordic kortet væk. En game changer instant. Det brasilianske logo. Så kan man også vende den om. Okay, det var så ikke den bedste pakke, når vi får Bergkraus, Royce, whatever, som den bedste. Der er et kort, der glemte lyserød. Hvis det kan være, jeg kan ikke helt huske det inde i Dynamite, men jeg siger bare, der er potentiale for, at jeg får en høj reaktion lige om lidt. Vi får Thomas Partey, det er jeg meget glad for. Så vender vi den rundt, smider det der kort. Okay, det er fedt. Det er ikke Danny Dynamite, men jo, designet er cool. Det er, jeg skulle til at sige, det er en topmaster. Kevin De Bruyne med 100 i rigtig meget. Faktisk det hele nærmest. Og så lige Alphonso Davies Jewel. Det danske logo, så kom den. Jamen, den skal selvfølgelig passes på, som var det min lille baby, du skal herover. Det burde jeg nok også gøre med det her De Bruyne kort. Det virker ret vildt. Jeg har ikke lige læst statsene på dem alle sammen, men jeg tror, det er den, der har bedst stats indtil videre. Det er kort nummer 2. Kan I se det? Prøv lige at se nummer 2 på Kevin De Bruyne. Ja, altså, jeg ved ikke lige, hvem der er nummer 1, men det må være ret sjældent. Så. Og jeg har lige skulle genstarte kameraet, så hvis I ikke har fået reaktion herfra, sorry. Ja, De Bruyne, det ligger ved så herover. Det virker ret sjældent, det kort. Jeg tror, der er en Danish Dynamite. Ved du hvad, vi springer direkte frem til den. Vi ser den sammen. Vi fjerner den her, okay? Og jeg ved ikke, at det her kamera har sikkert været rigtig dårligt til at fokusere. I know. Men så længe man i det mindste kan se spilleren, så de helt små detaljer, der kan godt være, det er sløret. Sorry for det. Men lad os se, hvad det bliver til. Er vi ikke enige om, det er en Danish Dynamite? Det ved jeg ikke. Jeg kigger ind i kameraet samtidig som jeg. Er I klar? Hvis jeg kunne få det til at fokusere, kunne det være endnu bedre. Sådan der. Er vi klar? Fjerner. Og det er... Hvem er det? Og det er Simon Kjær. Loot! Danish Dynamite. Simon Kjær til samling. Let's go. Og... Fans favorite. Simon Kjær. Nice. Og så får vi sådan et... Det her, det er jo drømmen at få med Danmark. Sådan et holdbillede. Om det kommer til at ske, det ved jeg ikke. Men gal en pakke. Simon, 2 gange sammen. Og de normale kort, ja, der er faktisk en Neymar i standard. Men de her kort, de er ikke så specielle. Det er mere for at samle kort, det andet det er mere for at flex. Og så alligevel, altså igen, det er ikke specielt. Eller det ved jeg ikke. Nej, det er det jo ikke, for det er ikke et special kort. Men vi fik trods alt Cristiano. Men det er special kortene, vi går efter, fordi altså også bare tallene. 64, jeg ved ikke, altså, nej. Der er Danmark. Vi tager den sammen. Kom nu. Og vi har altså ikke fået dublet endnu. Vi er klar, og vi siger bang. Ja, okay. Jo, vi tager det. Vi skal støtte op om de danske drenge. Josef Poulsen. Hvordan blev han egentlig udtaget? Altså, jeg skal nok støtte op om Josef, selvfølgelig. Men jeg synes jo ikke, han har fortjent det. Det må jeg være ærlig om. Det synes jeg straight up ikke. Det kan jeg godt få lov at sige. Men Josef, du kan ryge herover. Det var ikke helt jobbe. Men vi går med det alligevel. Samle kort. Væk. Vend om. Bang. Jewel Allison, nogle logoer, en fans favorite. Er det Genie? Ja, det er det. Og ja, ikke alle pakker kan være lige gode, lad os bare sige sådan. Ej, hvor er der egentlig mange kort. Det kommer til at tage 1000 år at sætte i mappen. Det skal nok blive sjovt. Oj, det er nu. Okay, vi er klar igen. Det er dansker tid. Kan vi undgå en dublet? Det bliver
Okay, ja, navnet står selvfølgelig på den. Det bliver Mikkel Damsgaard! Okay, vi tager den ikke fra bunden næste gang. Mest fordi der står navnet, så det ødelægger ret meget spændingen. Men en Damsinho til samlingen klæder vi ikke over. Vi har så ikke fået den samme to gange. Det er så vigtigt. Jeg ved ikke helt, fans favorite Raheem Sterling. Det kan diskuteres, hvor fan favorite han er. I hvert fald ikke her i Danmark. Legend lige fra Luka Modric. Jeg tror ikke, der er sådan legend på nogle af de andre. Han har også nummer 20, så det er et af de tidlige kort. Og så får vi faktisk... Igen, det er ikke så vildt igen. Det er et special kort med Ronaldo. Men ja, jeg kan godt se statsene. Altså, det er ikke i toppen. Det er ikke der, hvor Ronaldo han peaker. Så det kan blive bedre. Ellers ja, to fan favorite i Cavani og Jan Bartongen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg viser det her kamerakortet. I kan ikke se kortene her, kan I det? Jeg tvivler. Det burde kunne herovre. Det gør mig lidt sløret en gang imellem. Men det er second channel, så I må leve med det. Endnu en rookie, der bliver sjov at kigge tilbage på om mange år. Og spændende at holde øje med under slutrunden. Det er selvfølgelig... Ja, han kunne lige så godt være fan favorite. Det er Pedri. Så har vi en fan favorite. Pepe. Spændende. Så en Timothy Ware fra USA. Ej, de her rookie kort. De er fede, og jeg kan se, at de har lave numre, så det er nogle af de første, der er i mappen, så det er også sådan, de er nemmere at finde. Hvilket er ret fedt. Jeg føler, at vi har fået Alphonso Davies i så mange forskellige, altså både Game Changer og Jewel og Fans Favorite, og jeg ved ikke hvad. Ellers ja, lidt tysk, noget Rüdiger, det tyske logo. Og endnu en, det må være dublet, er det ikke det? Fan Favorite lige. Jeg skal ikke sige noget om Sydkorea, men deres navn kunne godt minde lidt om hinanden. Så ikke sagt for meget. Det går nu. Jo. Der er endnu en Danish Dynamite, og det første kort, jeg viser, det er altså Cristiano Ronaldo. Man ved, Ronaldo er finish, når jeg bruger ham til at dække for en dansker. Så er vi klar, og vi kører ned den her gang. Vil det ikke give mere mening? Okay, det er svært. Vi hæver bare hurtigt op. Er vi klar? Cristiano, hvem ligger bag dig? Det gør Kasper Schmeichel. Har vi ham? Det føler jeg, vi har. Ja, men det var topkeeper. Det er det Danish Dynamite, så der er forskel jo. Tydeligvis. Grøn og sort. Okay. No, det her det kort, jeg havde i hånden. Okay, ja, godt nok. Jeg troede lige. Men ja, endnu en Danish Dynamite til samlingen, og så noget USA og en Lucas Paqueta. Okay. Jeg skulle ellers til at sige, at jeg tænker, at vi stopper ved den næste Dynamite, og så dukkede han op i næste pakke. Jeg ved egentlig, jeg sad der og håbede på, at vi kunne pakke en Ronaldo, der var sådan, altså en limited edition Ronaldo eller sådan noget. Men det er meget specifikt, så jeg tænker bare, indtil vi ser den næste Danish Dynamite. Eller når vi er færdige med dem her. Det var noget af en afrikansk pakke. Cameroon, Mendy, Baba fra Ghana og en eller anden fra Marokko. Og vi får endnu en legend. Jeg ved ikke, om han vil gå lige så meget over historien som... Hvad var det, vi fik en legend tidligere? Det var måske bare Modric. Ja. Begge to spillede Tottenham, det er Lloris. Så er der fans favorite Jordi Alba. Jeg ved heller ikke, hvor meget fan favorite han er. Og så en Lovren. Det er nok heller ikke fan favorite, men han er meget content. Okay, jeg kan se det kort, der gemmer sig her bagved. Det synes jeg har nogle farver, jeg ikke har set. Så ved du hvad, vi tager den sammen igen. Vender det på hovedet? Vent, gør det? Det tror jeg, det vender på hovedet. Åh, det vender på hovedet. Skal vi se? Jo, se! Det er det, der jeg mener! Invincible! Jo! Og så får du bare fire kort i, eller fire spillere i en. Mendy, Marquinhos, Pogba og Heung-min Son. Okay, nice nok. Fans favorite Perisic og noget serbisk bagefter. Ja, okay. Første Invincible kort. De er ret nice. Jeg fik nemlig tilbage i VM18. Der fik jeg sådan et kort, og jeg lagde det også op i den video, jeg åbnede dem i. Det var sådan Messi og Ronaldo og Neymar, en eller anden. Og det var sådan helt guld, så det var ret specielt det kort. Nå, så er det tid. Allersidste pakke. Jeg vælger lige hurtigt at sige, at vi får Harry Kane, som er en machine. Det kan vi så godt blive enige om. Så får vi fan favorite fra Cameroon. Og så er det tid. Sidste kort. Det bliver en Danish Dynamite. Jeg håber lidt, jeg ikke har ham i forvejen. Vi har faktisk undgået dublet i Danish Dynamite kort, hvilket selvfølgelig er det vigtigste. Så lad os se. Er vi heldige? Sidste kort bliver bang! Har vi Eriksen? Jeg ved ikke, om vi har Eriksen! For jeg føler, at vi har fået Eriksen. Jeg kan ikke huske, om det var Danish Dynamite. Det er så antiklimatisk, hvis vi slutter på en dublet. Det vil være sådan. Dolberg, Damsgaard, Kjær, Højbjerg, Mæle, Schmeichel. Har vi overhovedet fået Eriksen? Nu er vi faktisk i tvivl. Det tror jeg ikke, vi har. Eller så, hvad? Nå, Yusuf, ja. Jo, han er her. Fans favorite. Jeg tror legit ikke, vi har fået Christian Eriksen i Danish Dynamite før nu. Så vores bunke med Danish Dynamite kort ser vild ud. Og der er altså mange packs endnu, der nok skal blive åbnet over de næste par uger, tænker jeg, i løbet af VM. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Danish Dynamite kort. Ingen dublet. Det er en succes. Så er det en limited edition. Lionel oveni. Kan du heller ikke brugt over det danske logo. 2 gange topkeeper til Kasper Schmeichel.
Det har været en succes. Det har det 100%. Og jeg ville lyve, hvis jeg sagde, at jeg ikke havde lyst til at bare sidde og åbne alle packs lige nu. Men jeg bliver nødt til at holde lidt tilbage. Et, den her video skal da ikke være en time lang. Det går ikke. Og to, det skal jo også bruges til andre videoer. Jeg vil også tænke lidt på content-delen. Heldigvis, altså der er stadig packs tilbage. Så det skal nok blive godt. Det kan være, der kommer noget i second channel med de kort. Det kan også være, det bliver Joker FIFA. Det vil tiden vise. Men ja, vi er nået til vejs ende på min første VM Panini kort pack opening. Kæmpe succes, vil jeg sige. Og hvis du også synes, at den her video var en succes og vil se mere af det i fremtiden, smid en kæmpe stor like og selvfølgelig subscribe til Joker Second for endnu mere af det her content. Og ses vel bare igen næste gang. Hej.